Jeg vil her vise, hvordan man skifter farvebånd i en armbåndsprinter. Printhovedet åbnes på den grønne arm. Akslerne løsnes ved at skrue den grønne fingerskrue med uret. Det brugte materiale fjernes fra printeren. Den tomme papkern kan enten genbruges og monteres på akslen for opsamleren, eller man kan tage en ny. Akslen strammes ved at dreje den grønne fingerskrue imod uret. Herefter tages det nye farvebånd og monteres på den bagerste aksel. Bemærk, at farvebåndet skal rulle af højre om. Igen strammes akslen ved at dreje den grønne fingerskrue imod uret. Herefter køres farvebåndet ind gennem printmekanismen, under printmekanismen, men over stålakslen, og føres ud gennem printeren og op og rundt om opsamleren. Farvebåndet fastgøres til papkernen enten med et stykke tape, eller den kan lige låse sig selv. Man drejer lige et par omgange på oprulleren. Printhovedet lukkes, og printeren er klar til at printe. Armbåndet fjernes fra printeren ved at trække nedad i armbåndet. Armbåndet frigøres fra lineren, og beskyttelsespapirer over limen fjernes, og armbåndet er klar til at blive monteret på patienten. Det overskydende armbånd klippes af.